Så er det dag 3! Så er det dag 3, fuck hits! Nu er det dag 3. Det her, det er Stiv, og jeg tænkte mig at interviewe Stiv. Stiv, hvad synes du selv i går? Det var godt. Vi kommer uddyb det. Vi kommer lige så stille fremad, lige stille og roligt fremad. Har du lavet meget? Jeg har ikke lavet en skid. Stiv, du skal snakke højere. Go, du rykker videre. Go, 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 shawty. It's your birthday. We gonna party like it's your birthday. Eller er du genin i min hånd? Hey, we gon' sip a card and like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bug. But mommy, I got the hits, and you wanna take me drugs. I'm in that. Hvordan synes du selv, det går? Okay. Får I lavet noget? Ja. Hvad laver I? Hvad er det, du har gang i lige her nu, Pede? Jeg har skruet den her plade i. Ja? Må jeg se, hvor det lige? Må jeg se? Ja. Niels, kan du fortælle lidt om, hvad det er, du går og laver? Vi sætter lamper op. Som hvad? Ja. Er I langt? Ja, vi er næsten færdige med det, men vores pult virker ikke, så det er rigtig godt. Hvad skal du, når I er færdige? Så skal jeg lave lyd. Og skal du sidde og styre lyset og lyden? Ja. Tak. Backstage. Vi har taget et smule i køkkenet for at interviewe nogle af os. Dejlige køkkendamer. Mærker I noget specielt pres på det? Det er sådan en musical ud. Det gør vi da, fordi at, vi har nogle elever til at hjælpe os. For eksempel med at tørre bord og vaske op her på morgenmaden, det skal vi jo selv klare. Og vi skal også klare, at det går inden vinter. Vi er jo alle sammen beskæftiget med musicalen. Ja. Og i næste uge, når der kommer gæster hver aften, så skal der laves kaffe. Og så skal vi lave ekstra mad også. Så skal vi lave kaffe og muffins til alle gæsterne. Ja. Så man kan godt mærke det herude. Det kan vi da. I er savnet. Ja, I er savnet. Savner I eleverne? Ja, det gør vi da. I savner at være sjovt. Simpelthen. Jakke, hvordan oplever du den her musical? Jeg oplever det rigtig godt. Ja, det er selvom jeg ikke har været den sidste uge. Hvordan er det at være i køkkenet? Jeg er skuespiller. Så det er godt, eller hvad? At være i køkkenet. Ja. Her har vi Fis. Og Fis, hvad laver du den her uge? Jeg maler én ølkasse. Hvor lang tid har du brugt det? Ikke særlig lang tid. 3 dage har jeg hørt. Det er fordi vi har Asbjørn. Okay. Vi har Kenneth Faber her. Han er leder for PR-kontoret. Og hvordan går det egentlig for PR?
Jamen, det går godt. Lige nu, der tror jeg nok, Anne er ved at vise en journalist rundt, og vi har også kontakt til, eller de har, eleverne i værsted har kontakt til både aviser og andre journalister også, så det bliver spændende, og hvis du lige drejer kameraet over den vej, så er vi jo ansvarlige for en lille fotovalg. Og ja. Den er også ved at blive lavet nu her på dag 3, og så skal vi have lavet en lille video, så I kan jo følge med på Facebook og de andre steder. Yes. Det går godt. Og du synes, de klarer det godt? Ja, det gør det. Det gør det. Fint. Det er super spidsigt klart. Fedt. Hvordan har du det med små børn, der er på motorvejen? Okay, så længe de ikke bliver kørt over.